Hector. Så er der en lille arbejdsmand herinde. Tristan? Her, så får du sugemasken. Tak skal du have. Arbejdsmand. Arbejdsmand. Tager du ham? Ja. Skal vi også lige op på taget og se? Ja, Hector. Du er lidt utilfreds med at sidde der. Må ikke rigtig, du tør godt at komme op på taget, ikke? Om hvem tager? Om du tør. Jeg tager godt, jo. Jeg har sådan en sejlbord, Nej. Hun skal godt komme op på taget. Ja, så er hun da sej. Så er hun da rigtig sej, da.